Hvis vi rammer 5.000 likes på den her video her, så skal mig og Q tilbage i køkkenet. Skal vi det, Q? Det synes jeg fandme, og så laver vi nogle nye cooking life hacks til efterskolen. Det er det, vi gør, mand. Du tager take the lead, jeg er bare sidekick i den her. Det er dig, der har fundet. Du skal jo forklare mig den gode idé. Du ved sikkert, hvad du skal. Ja, det er det. Du går med ind til, du ser bare en masse nudler og en masse bakker og sådan noget. Skal vi til at have hotdogs? Ja, hvad fanden skal det? Det ved jeg ikke. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står i dag sammen med IQ Millepot. Det vi skal i dag, guys, I kan se foran os, der har vi en hel masse forskellige yum-yum-nudler. Og jeg ved også, at rigtig mange af mine forældre skal til at på efterskole. Og derfor tænkte jeg, fordi jeg kan normalt godt lide at lave mad, det kan du også kunne, kan du ikke det? Mad det er godt, fordi uden mad, så vil vi ikke stå her i dag. Så lad os lige tage 5 minutters, eller hvad, 5 sekunders respekt til dem, der laver mad til os. Så skud til mor. Jeg laver sgu selv mad. I hvert fald, det jeg tænkte, vi så skulle i dag, det var, at vi skulle prøve at blande det sammen med ris, fordi nu i nudlerne, hver pakke jo, der er nogle forskellige smage i. Så det vi gør, det er, at vi tager nudlerne væk, og så tager vi smagen af, og så blander vi den sammen med ris. Fordi når du laver ris, så putter du rigtig... Når du laver ris, så putter du rigtig meget vand i. Og alt det vand, det bliver suget ind i risen, så jeg tænkte, at man ligesom har alt det der, kan man sige, suppeagtige vand, når man laver nudler, fordi det er det, der nogen, der drikker. Drikker du det? Ja, jeg drikker det ikke selv, men det smager jo hammer godt, og der er bare sygt meget salt i og sådan noget der. Men i hvert fald, hvis man bare putter det i sammen med risene, og man så blander sammen med vandet, og det suger til sig, så tror jeg, man kan få nogle mega fede ris. Så jeg tænkte, at det bliver educational experimental content i dag, og vi skal så finde ud af, hvad for en af dem her, der så er bedst. Og vi har selvfølgelig den helt populære skala, som er remouladeklatter, fordi vi kan 1-6 remouladeklatter af, hvad for en, der er bedst. Og så bliver det lidt taste test, og der bliver lidt ris er jo noget af det kedeligste at koge. Altså, vi skal koge ris 8 gange. Ja, yeah. Vi tager 2 ruder, så det kommer til at blive over 4 gange. Nu skal vi til at lave nogle ris. Ja. Alright guys, det er din hjemmedreng Jax her. Den første vi har, det er en shiraga chicken. Og den næste vi har, det er en kimchi flavor. Og så har vi selvfølgelig også en med duck flavor. Den næste vi har, det er en bøf klassiker. Mumu, væk med den. Og vi har selvfølgelig en chicken. Og så har vi også en green curry. Scoop the poop. Og så har vi også en curry. Normal curry selvfølgelig. Og så har vi også en Asian chakang. Yes, yes. Very nice. Vi tager det mest basic her. Vi har en curry og vi har en bøf. Den starter vi bare med at tage. Så vi har den her, den er til vores ris, og så har vi så dem her, der skal fyldes op med vand. En tredjedel af ris, og så 2/3 vand. Og vi har vores første smag her, vores to første smag, vi har beef, og så har vi curry. Og det sjove det er, at det her, der er sådan noget pulver med, og i den her, der er sådan noget... Det vil jeg snakke om, hvad fanden er det? Det er sådan noget... Det er sådan noget klamt noget, det her. Det her, det er endnu klammer, det er sådan noget sovs med bøf i. Så der er en, der skal have de her to i deres risvand, og så er der den anden, der skal have det her i. Der er 100%. Er kun det der i? Ja, der er kun det. Er ikke med i pakken? Nej. Du skal bare have noget i. Vi putter, normalt skulle man bruge 375 ml til sådan en omgang her, men der er lidt mindre vand her. Det kommer til at blive sygt stærkt, det her. Det er det, vi håber på lidt. Men jeg tænker, vi får kogt det her, og så vender vi tilbage. Holy shit, det koger allerede, mand. Det er ikke så forfærdelig lang tid, jo. Det her, det var bøffen, var det? Men altså, allerede nu, det lugter ikke dårligt. Det bliver så spændende at se, om det her det bliver efterskolernes store hit. Det kan godt være. Lå du bare i din seng, og sådan en dag, så kom du til at tænke på det. Jeg tænkte bare sådan, hvordan fanden kan man egentlig lige spice det op en gang. Alright. Så Q, første test. Q. Skal jeg prøve den første? Er det med bøffen? Skal lige prøve den. Det smager bare for meget af yum-yum bøffen. Altså jeg kunne godt spise det der rent. Det kunne jeg også. Bare det der rent. Det er faktisk sygt. Fordi det er ligesom om man har en ris med en sovs allerede. Det er ikke en rent. Det smager lidt som om du aldrig har sådan blandet sammen med en sovs. Og det der, det ligner boller af kajeris. Skal jeg prøve at smage den der? Ja, det synes jeg. Det ser sgu godt ud. Det smager mega meget ligesom boller af kaj, man kan købe i sådan færdigretter. Fuck man. Det er altså virkelig, det er faktisk rigtig godt tænkt. Jeg troede ikke, det ville virke så godt. Jeg er faktisk lidt impressed. Men jeg troede sgu ikke, det ville have så meget indflydelse altså, på det. Jeg kunne blive ved med at spise det her. Vi har 6 portioner mere, mand. Nå, okay. Hvad siger vi? Er remouladeklatter på den der? Den vil jeg sige, den smager godt, og vi skal jo ikke starte ud med en 6, fordi vi har jo... Vi kan altid give point igen senere. Men jeg siger, den er ikke dårlig, når den fungerer, så den vil jeg i hvert fald mindst i 3. Den fungerer. Hvis man kan lide er rigtig meget til de der Asian ting, for den smager meget asiatisk. Den smager meget som da jeg var i Kina, der var mange ting, der smagte sådan der. Det er ikke så meget til. Jeg vil nok give den 3, den er sådan mellem. Men hvad siger du? Jeg vil også sige omkring en 3, det er ikke den, sådan den mest perfekte, sådan, og det er også bare bøf. Gør jeg og gør det her hver gang. Boom. 3 remouladeklatter. Det kan godt være, vi skal have sojasauce i stedet for nu hvor det er ris, men det her det ved folk jo. Hvad så med Karin? Det vil du faktisk sige en 4. Hvad er vigtigt ved det? Uha. Jeg vil fandme... Jeg synes virkelig, det er godt. Altså, jeg vil faktisk gerne give den 4,5. 4,5? Hvis jeg kan. Hvad vil du give den? Jamen altså, jeg vil også sige, den smager rigtig godt. Altså, den er lidt på niveau med bøf, men det er rigtig nok det der med, hvis det bare er ren kaj. Altså, hvis man tænker på, at det ligesom kan være boller i kaj. Og det er derfor, jeg synes, det er sådan en go-to. Jeg vil sige 4,5. Hvad vil jeg sige? Vi giver den 4,5. Sådan rent i hvad man kan bruge den til. Du kunne egentlig bedre lide den her sådan for sig selv. Ja, det men den her er mere funktionel. Hvad tager vi nu? Skal vi tage 2 chicken på en gang? En duck og en Japanese chicken. Lad os bare hoppe ind i det. Jeg glæder mig til at vide, hvad en japansk høne smager. Okay, så i duck, der er en... Nej, der er faktisk 3. Der er en red chili, der er en seasoning, og så er der sådan noget olie her. Hvad der er i din? I Japanese chicken, der er en pose med seasoning. Og det skal bare fylde op i, og så skal bare kogte det. Ja, yeah. Alright, så det er ducken.
Skal lige smage på her en gang. Dem der gælder duck er, så det er jo and. Og det spiser de faktisk rigtig meget over i Asia i forhold til, hvad vi gør her. Det er en hel årstid. Men er det jul? Ja, selvfølgelig. Men da vi var på... Åh! Det var det... Glæd. Det glæder mig. De smager helt sådan olie og fedtet. De er gode. Jeg kan ikke smage, hvorfor det skulle være and. Nej, det kan jeg så heller ikke, men det smager godt. Det smager bare godt. Jeg har ikke noget med en and at gøre. Men der var jo der var olie, men det var der ikke den der. Jeg tror, det er den der lille fedtet. Ja. Der er lidt mere sovs faktisk over det. Men det er jo til stort set sovs og ris, det her. Det er det. Det er sygt. Skal vi prøve den her Japanese chicken? Men dog, var det ikke normalt din favorit smag? Jo, den smager ret godt normalt. Den her den ser lidt mere voldsom ud. Der er meget stærk i farven. Der er blade i og sådan noget også. Ja, fint, men den er bedre. Jeg synes ikke, der smager smag i den der. Ja. Det kan også smage, at den er mere fedtet. Den der smager bare sådan lidt... Næh. Det smager bare lidt tyk og træls. Den tror den. Den vil jeg bare sige, den vil jeg nu give en lav karakter. Den tror det der. Den synes jeg heller ikke er så god. Det kan godt spises, men konsistensen og smagen er sgu ikke lige det. Japanese chicken. Dokken var rigtig god. Den var i hvert fald 4. Jeg kan godt overbyde i hvert fald. Jeg vil ikke... Vil du give den en 5'er? Ja. Synes den er bedre end Karin? Fuck. Det smager ikke. Jeg er stadig mere heroppe. Der er det, Karin er mere. Ja. Så jeg vil give den der 4, og du vil give den 5. Så er det så ikke det er fint. Det er 4,5. Yes. Så er der altså Thai på the first place her. Din all time favorite er helt sikkert Duggen. Min er Curry her indtil videre. Og vi er halvvejs nu. As you can see guys, der er 4 remoulade, der er der 4,5. Der er der kun 2 herovre på Japanese chicken, så den kan ikke anbefales der. Men det begynder at blive lidt spændende. Vi har noget chicken, vi skal til nu. Så har vi noget grøn karry. Så må vi se, hvordan det bliver. Det er den normale chicken her. Som mange nok kender og elsker. Der er en pose med 2 i, og så er der en pose. Det er lidt ligesom Duggen. Der er en pose med noget seasoning, noget chili og sådan noget oil. Hvad har du i din? Der er 3 i den her. Det her, det ligner faktisk den, jeg har puttet i den sidste også. Yeah. Det ligner den, jeg har puttet i... Det kan jeg ikke huske. Men de har tilføjet en pose her, et eller andet halvøje, til grøn karry. Sådan noget olie, ikke? Jo, det er noget oily. Sygt, man. Sygt. Så afventer vi sgu bare. Vi har blandet chicken der, og vi har blandet grøn karry der. We'll just wait and see. Put the timer on, I go pee. Oh yes. Oh Jax, what's up? Så har vi den grønne karry her. Den ser faktisk lidt sjov ud, fordi den er lidt mere sumpet i det end de andre. Så jeg ved ikke, om det er fordi, vi putter... Der er også noget olie i, men den er... Det skal være, der kommer for meget vand i det. Den ser lidt sjov ud. Og så har vi vores chicken her, den ser lidt mere normal ud. Bum. Nå, så skal vi da bare i gang med lige at smage. Så, chicken. Let's jump into it. Mmm, chicken. Den er ikke dum. Men kylling er jo sådan sikkert vinder, ikke? Prøv at overveje. Hvis du har den der, så behøver du ikke at lave ris med kylling. Vi skulle have ris til kylling i aften. Mm. Men så behøver man ikke kylling. Det kan man sige. Det kan næsten gøre det der. Man skal nok have lidt mere af det for ligesom at ligesom kommentere på... Det er lidt kedeligt ikke at have noget kød. Men hvis du nu havde det der overbygning... Man kan sagtens spise det der alene, fordi der er sådan lidt mere fedtet og sovset i det. Altså ligesom man spiser en yum yum alene, så kunne man også sagtens spise den der alene. Præcis. Skal vi prøve den green curry? Green curry, den er vi meget spændt på. Det er den sumpede. Det er den sumpede curry herovre. Og jeg kan rigtig godt lide karry. Der er faktisk ret meget smag. Synes jeg. Ja. Den har meget, meget smag af grøntsager, tror jeg. Jeg tror, det er det. Jeg tror, det er det, det smager af. Jeg tror, det er det, det smager af. Jeg synes, det smager af grøntsager. Jeg synes ikke, den er så god. Jeg kan bedre lide den her, da. Det er kyllingen. Ja. Der er jo selvfølgelig sjovt nok kyllingesmag i den her. Og jeg synes, den smager bedre, den der. Men det er ikke, ikke min favorit eller nogen af dem, da. Jeg vil sige i hvert fald chicken. Den er bedst. Så i forhold til de to der. Hvad skal vi give chicken? Jamen, jeg synes, chicken, den kan jeg sagtens recommende uden problemer. Så det er i hvert fald en 4 for mig. Lad os sige 4. Og så Karin, den er sådan lidt mere. Den er nok 3. Den er fint nok, hvis man godt kan lide grøn karry, kan man sige. Hvis den skal smage lidt mere grøntsagsagtig, så har vi... Bup. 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 Sådan der. 3 omlade klatter der. Yes. Så chicken, 4 klatter. Green curry, 3 klatter. Så nu kommer de spændende her. Det er faktisk 2 smage, som vi ikke sådan normalt sådan får. Det her, det ser godt nok chicken stadigvæk, men det med shikrika. Så bliver foderen, og så har vi kimchi, som jeg stadig er lidt forvidret om, det er en slags kød, eller om det er bare en slags grøntsagsret, eller hvad det er. Men det finder vi ud af. Den der skulle i hvert fald normalt være foderen, og den er også rigtig foderen. Kimchi, hvad der er den, som jeg ved ikke. Der er bare en enkelt seasoning i. Chicken shiraka. Så kan jeg prøve at blive corrected, om jeg siger det. Der er også bare en seasoning. Ja, det gør du. Sriracha. Sriracha, ja. Sriracha. Men der er ikke noget sådan sriracha sauce i. Det er bare det. Jeg har bare den der blanding, så der er nok... Nej, jeg tror ikke, at de har det sauce i, men det har nok altså, den der... Jeg har jo sriracha sauce, som der er lige der. Men jeg kan godt sige, at det her det er giftig stads. Er det ikke rigtigt? Giftig stads. Det er faktisk en lugte, den spice. Men der er ret meget i af det der. Jeg tror, den her, det bliver bangeren. Den kommer til at smage sygt. Det tror jeg også. Åh, min næs. Ja. Det er alle, de spiser på YouTube. Fuck, se, der er sygt bare pulver i. Hvad mener du? Ja, de kommer til at blive helt orange. De kommer til at blive frøderne. Kan du mærke det? Ja! Yeah. Jeg glæder mig til den der shiraka der. Jeg har på en eller anden måde lidt nøje over den, faktisk. Man bare bliver burned. Ja. Skal det, boy. Så der er ikke nogen, der ved, kimchi. Kimchi, ja. Ja, kimchi. Ingen ved, hvad det er, men alle snakker om det. Så er vi klar til det sidste her. Vi har, ved I, jeg har lyst til at smage af den der shiracha der til sidst. Nå, skal vi prøve den her kimchi her? Ja, jeg håber ikke, der er æg i, for det lyder altså bare næsten. Den er nice, synes jeg. Den er sådan lidt mere, den er spicy. Og så Korea spicy derude på. Det er faktisk rigtigt. Den er lidt spicy.
Den smager lidt ligesom, jeg synes, det smager lidt af hønsekødssuppe på en eller anden måde. Ja, det er faktisk rigtig nok. Den er standard. Fin. Ja, den er fin. Det vil sige næsten en 4. Skal vi prøve srirachaen her? Lad os prøve den. Chili sriracha, my favorite. Så se om det her, det kan leve op til the gang gang. Det smager i hvert fald af sriracha. Det smager for meget af sriracha, synes jeg. Jeg er faktisk ikke så meget af selve den smag. Jeg kan godt lide, det er lidt stærk. Ja, det er også meget koncentreret portion, vi har lavet. Det er nemlig det. Det er så nemlig også meget aggressivt, da vi lavede det. Ja, ja, præcis. Jeg tror, det her vil være... Men det vil være syg, fordi hvis du har sriracha-sauce, så kan du bare tage whatever af dem her, og så blande ovenpå. Men det er ikke sikkert, man har det på efterskolen. Jeg ved ikke, om sådan noget skal stå i køleskab. Det skal det vel ikke. Det skal det nok. Jeg ved ikke, det er ikke sikkert, tror jeg. Men hvis man ikke har en sriracha sauce, så er det en ordentlig en one pack. Den er sådan lidt fedtet i det. Den har den der spicy smag der, sriracha, whatever det hedder. Yeah. Ja, det er sygt der. Det bliver altså den nye efterskole hit der, det kan jeg næsten... I må lige sende mig nogle Instagram DM's, hvis der er nogen af jer, der laver det her, når I starter på efterskole. Så får I bold meget shoutout. 100, man. Lige tag, story. Jax, tag Q, så giver vi jer shoutout, hvis I prøver det her med at koge ris i en yum-yum-pose. I en yum-yum-pose. Skal vi lige give nogle remoulade-klatter ud? Yeah. Hvad siger vi kimchi? Den var sådan lidt standard, men den var faktisk god nok. Yeah. Så det er en 4, i hvert fald. Yeah. Vi kommer til at have mange 4 her. Der er ikke rigtig nogen, der sådan har shined ud. Men det er også fordi, vi har været lidt konservative med vores pointe. Det er det. Vi har sgu været lidt kritiske også. Ja, det er det. Så der var ikke nogen, der var helt elendige. De var banger-proof alle sammen. Det var ikke galt i byen med nogen af dem. Der var måske lige den her Asian chicken her. Den blev sådan lidt mørk. Japanese chicken, ja. Den bliver nok ikke kunne spise sådan. Men srirachaen der, hvad synes du? Altså, jeg vil godt give den en 5, fordi den har alt det, du skal bruge i en pakke. I stedet for, at du skal til at have noget sovs ved siden af, sådan noget, du skal putte på. Vi giver den 5. Ja, det er ikke det, vi gør. Vi giver den fucking 5, man. Banger. Bangers in the sådan der, man. Det er simpelthen vinderen af dagens taste-test. Men skal vi lige have nogle bonus-calls her? Yeah. Hvad anbefaler du af alle dem her? Alle min 100% anbefaling, den ligger faktisk henne på en af de standard. Det var curryen herhenne. Den vil jeg synes ville være lækker at spise, hvis jeg bare skulle have den for sig selv. De andre beef curry, dem har også været rigtig gode. Jeg er lidt trist over, at vi ikke kom. Normalt min favorite yum-yum, det er faktisk shrimp, selvom jeg ikke kan tåle rejer, men der er rej i. Shrimp. Så vi vil gerne høre, om der er nogen af jer derude, der vil prøve den. Det kunne være lækkert. Så må lige skrive, hvis I har prøvet den nede i kommentarfeltet. Præcis. Min all time, det må være curry, så jeg giver den op til den, og så sriracha selvfølgelig også kommer stærkt. Og jeg tænker, min favorit, bonus favorit her, det må være chicken. Den der, den er rigtig god, men hvis man også lige skal prøve en af, hvis man prøver det flere gange, så kan man gøre det med fed chicken. Den er også meget standard, men så har også den der cream, den er også lidt fedtet. Jeg tror også, den der cream crew der kunne også godt være lidt sjov at prøve, fordi at den har også lidt mere grøntsag, men hvad tror, for chicken, den der green curry, den green curry. Grøntsag, sagt, den var lidt mere sovset, men chicken, den fungerer bare. Så skulle du ikke have noget til, fordi der er chicken i, så du behøver ikke at sidde og lave kylling og alt muligt andet til. Det der sriracha, der er også kylling i den her, så det er de to kyllinger, der vinder for mig. Men ja, tak fordi du var med i videoen, mand. Fordi du gad at være madekspert, mand. Hvis I godt kunne lide den her video, så husk at smide et kæmpe stort like. Og hvis vi lige skal lave sådan nogle mega efterskole-spanger, food, snacks, lifehacks her, ikke? Husk at smide like og smide en kommentar nedunder, hvis I kunne lide videoen. Og gerne slå, hvis der er nogen af jer, der prøver det her. Så ja, jeg siger tak fordi I så med. Hvis vi rammer 5.000 likes på den her video her, så skal mig og Ku tilbage i køkkenet. Skal vi det, Ku? Det synes jeg fandme, og så laver vi nogle nye cooking lifehacks til efterskole. Det er det, vi gør, mand. Vi ses, guys. Hey! Godt, det der. Skal vi lige, det er lige før, skal man have en stor ske til det her. Og det var bare en stor klump. Det har bare mange smage, det her, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Skål. Skål. Det smager sådan ret. Der er smag i. Det smager præcis, som jeg havde forestillet mig det. Det er det. Du kan ikke rigtig name én smag der i. Mm, det smager bare sådan noget Asian dinner. Sådan en klister æg, sådan, ja, ris. Nå. Jeg vil næsten sige, at dog smagen er mest gennemtrængende her. Ved du det? Ja.